sekvens. Starter. Nu er jeg rigtig sur sekvens. Så jeg kommer op og kæmpe team. Nej, starter. Nu er jeg fanget sekvens. Starter. Nu er jeg rigtig fanget sekvens. Det ligger an på YouTube. Slæg den! Slæg den! Jo, det gør. Asshoots. Jeg er enig med mongolen, der tævede mig. Gud, finder sikkert! Og så får man tæv, hvis man er Karl Smart. Ja! Kan fra huset! Jeg er bag kamera. You told them to be assholes! Okay, gå lige. Nu skal vi ud og rense nogle toiletter, vi skal.